haft det i tankerne over år, når man har sit eget liv og sådan noget. Jeg kan huske en gang, jeg tror nok, jeg har fortalt den historie, da jeg smut fra Cypern af, da vi har været sammen i 2 år, og så ville jeg selvfølgelig have folks adresser, og så gik jeg rundt og sagde, jeg kan ikke få din adresse, så kan vi jo skrive sammen sådan noget. Og så kom jeg til en i Søren, og så kiggede jeg på mig og sagde, min adresse? Hvorfor vil du have den? Så sagde jeg, jamen, vi tager hjem jo. Så kan vi jo skrive til hinanden, så hvor mange adresser har du nu? Spurgte han. Ja, måske 50, eller hvor mange nu, 40-50 stykker. Så hvor mange tror du vil skrive med om et år? Ja, det ved jeg ikke. Jeg vil prøve at skrive med de fleste af dem. Hvor mange tror du vil skrive med om 5 år? Og det han prøvede at forklare, det var, at selvom vi havde de bedste hensigter om, at vi skulle være i forbindelse med hinanden sådan noget, så snart man kommer hjem, man kommer ind i et andet miljø, man er sammen med andre mennesker, men hvis man ikke arbejder inden ved militæret længere, men hvis man, hvad skal vi sige, har et arbejde, der kræver en masse. Husk også lige på, når du er ude på arbejdsmarkedet, jo ældre du bliver, jo mere bange bliver du for at blive fyret, fordi det der med at få et arbejde, når man er først de 50, 55, 60 år, det er sværere, end det er, når man er 30. Så derfor, og det kan også være, når man så har børnebørn og sådan noget. Så derfor er jeg måske lidt mere forstående i den henseende. Men jeg kan godt forstå, at man kan også blive træt af at blive ved med at skrive, og ingen få. Men hvis du vil, og hvis du har tid, Peter, så prøv at sende de ting, du allerede har med adresser, sådan noget, så jeg kan prøve at fylde det ind, og så kan du altid lukke det op der også. Så begynder vi ligesom at strukturere det, og så kan vi være, at vi kan følge mere på. Jeg vil lave en video til Hanne, og se, om hun er interesseret at være med i at få nogle oplysninger op, og så måske også være interesseret i måske at lave nogle opringninger. Fordi jeg har tænkt på, at da vi smuttede dengang fra Kolding af, da vi havde været sammen, og alle sammen de havde udtrykt, at det var skide lækkert, og nu skulle vi også stå i forbindelserne. Der ved jeg, at Lise Mortensen, du ved, den lille, der levede op på Emanuelsvej, ikke Emanuelsvej, hedder det op på nærheden af Søndervang, nærheden af, hvad var det hed derinde, hvor Michael og Christian og Peter, dem de boede, det var oppe ved Tyskermarken deroppe. Hun skrev en masse op. Jeg var så dum, jeg gav dem alle sammen mit visitkort. Og så gik jeg ud fra, at når de nu havde mit visitkort og min e-mailadresse, så ville de selvfølgelig også skrive til mig, så havde jeg deres e-mailadresse, og så kunne vi ellers kommunikere, men det er de heller ikke fået gjort. Det er jo egentlig ikke meget, det skulle bare lige skrive, hej Rik, jeg synes det var lækkert, så det er bare 2 linjer. Der er ingen, der sagt, at de skulle skrive en bog. Men sådan er det bare. Det er alt, Peter. Ellers så går alt godt her. Vi er ved at gøre klar til, at vi skal have et forfærdeligt vejr her midt i ugen, enden af ugen. Der var det dykt ned til 20 grader minus herovre. Så det bliver koldt, og så med sne, og sådan fremdeles. Så det er vi ved at gøre klar til. Og så er det ellers ikke andet end at berette, at jeg snakker med min far jævnligt. Jeg ved ikke, om han har fået skrevet til dig, men han går også bare tusser rundt der. Og jeg kan se på ham, at nu her med min mor, fordi der har været det her med, at hun havde pletter igen på nyrerne og sådan noget, så vi var bange for, at det var kommet tilbage i kræften. Men nu viser det så, at det er de piller, hun har taget igennem årene, der har gjort, at hendes krop ikke længere kan, alle de spots på hendes lever og nyre, altså når det kommer simpelthen fra medicinen af, mener de, men de kan ikke sige det med sikkerhed. Hvad ellers sådan? Jamen, så Max tog hjem og besøgte mine forældre, så nu er jeg ikke enebarn længere, så nu er vi i hvert fald 2. Jeg snakker med Jan, han er jo flyttet fra Sande, så du ser ham nok ikke sådan i ved spejderne så længe, og nu har han så fået en lejlighed, men han har ikke rigtig vil give mig hans adresse, så det må han selv om. Så det finder han ud af. Men ellers så, her der går alt godt. Mine piger, de er hjemme fra skoledag, fordi at det er lukket på grund af vejret. Og jeg er bange for, at det kan være måske hele ugen, at de ikke kommer til skole. Jeg håber, de får ryddet op efter weekenden, og så måske, at de kommer i skole i hvert fald et par dage, inden vi ryger ind i noget vejr igen, fordi ellers hvad fanden betaler jeg skat for? Det er alt, Peter. Jeg håber, at det giver dig lidt, i stedet for, at jeg kunne sidde og skrive det her, men i stedet for at bruge et kvarter på at skrive, lad os sige, 20-30 linjer, så kan du godt se det her, det giver lidt mere. Jeg kan mere sådan, hoppe fra et emne til et andet, så jeg håber, det er ok med dig.
Så that's it, og jeg har ikke hørt, jeg ved ikke, du nævnte nogle af mine e-mails, og nogle af mine beskeder er blevet væk. For det første så opgraderede jeg min Skype til den nye version, og der smutter alle mine beskeder. For det andet, så min e-mail, den er gået ned, så jeg er nødt til at starte forfra igen, og jeg er selvfølgelig en af de klovne, der ikke har fået taget backup længe. Så det vil sige, det sidste, det er egentlig smut. Jeg skal have kontaktet mennesker i forbindelse med noget, de har skrevet til mig, som jeg kan sgu ikke finde ud af, fordi jeg kan ikke komme ind. Harddisken den er gået. Men nu gik jeg ud og købte en ny. Ellers så er det ikke andet, Peter. Så nu prøver jeg at sende den her video. Jeg lægger den op på YouTube. Jeg er nødt til at lægge den som en offentlig video, fordi ellers så kan du ikke gå ind og se den. Det der vil være lækker, det er, at hvis du går ind på YouTube og bliver medlem af YouTube, så kan du blive en part af min venneliste, og det vil sige, at så kan jeg begynde at lægge videoer op, hvor du og jeg er de eneste, der kan se dem, fordi jeg vil egentlig godt have således, at de videoer, jeg laver, det bliver ikke sat derud til public, altså ud til offentligheden. Og også fordi de gange, hvor jeg har sendt til dig, der har vi altid haft lidt problemer med, at du ikke kunne se dem. Enten var det fordi, at du manglede et program til at gøre det, det er jo for stor en fil og alt det her, så er det nemmere at lægge den op på YouTube, og så ser du den. Så derfor er mit forslag, at du bliver medlem af YouTube, det er for frit, så du skal ikke betale noget. Og så når du er det, så kan vi logge ind til hinanden, således at du kan også lave videoer, hvis du gider, eller hvis det er noget, der sådan er nemmere for dig. Og så kan du lægge dem derop, og så kan jeg kun se dem. Og det gør det lidt mere privat. Men det er kun et forslag, Peter. That's it. Så ja, nu klitter jeg videoen her, og så snakkes vi ved senere, Peter. Kan du nu passe på dig selv? Og så håber jeg fandme, at du bliver bedre, altså at du kommer over det her, og at du ikke skal få igen, og at jeg føler med dig, og jeg håber satme, at det bliver bedre i hvert fald. Fordi jeg tror nok, at du har været nok igennem. Så må du hilse familien, og så må I alle sammen passe på jer selv, indtil vi snakkes ved senere. Men igen, tak for at holde forbindelsen ved lige, og tak for alt det, du har gjort i forbindelse med Søndermark Skole, og lad os se, om vi ikke kan få etableret således, at vi tales ved jævnligt, eller at vi kan gøre det på den måde her med YouTube. Okay? Vi snakkes ved, Peter. Kan du passe på dig selv? Hej.